Okay, we are back with another Minecraft season, and I have mailed the tree, so I will kill the. Okay, we're beginning now. Okay, I kan se, at jeg har lavet ret mange terrarie-videoer, fordi det var sådan det, jeg fra starten lavede, altså sådan. Ups. Men altså, okay, hvad laver vi her? Vi laver en sværd. Vi laver en pickaxe. Så laver vi os lige hurtigt ind. Dem her. Okay. Kill this guy. Get some fight. Hvor det andet jeg så? Ja, godt. Jeg tager den her så. Okay, og vi dræber ham her, vi dræber ham her, vi dræber ham her. Ja. Har vi 2 bedre. Okay, vi går videre. Skal nok blive gode. Okay, ja. Jeg tror, nogle af gangene vil jeg faktisk spille sammen med mine venner, men måske ikke så tit, men altså sådan fint tit. Okay, det er lidt mærkeligt biome. Spawning, I må hellere lede efter sådan et lidt bedre sted at være. Okay. Okay, der er vand og bjerg. Det ser faktisk godt nok ud, fordi at sådan at ja. Okay, godt. Vi skal skaffe noget træ lige nu, altså sådan ret meget træ, fordi at sådan det virker lidt bedre, tror jeg sådan. Vi skal skaffe træ lige der. Okay, så har vi lidt træ her. Okay, vi går videre. Se mig at bruge det over i grotten derovre. Noget lige herovre. Eller hvad? Har vi gået forbi? Ja, vi gået. What the hell? Der var jo en. Okay, det gav ingen mening. Hvordan? Der var jo et kæmpe hul igennem. Det var nok heroppe, ja. Det var det. Så har vi gået op nu. Så har vi gået op nu, at Pages. Okay. Rand. Okay, herover. Jeg tror, der ligger noget godt i det der bjerg. Så det kan vi tjekke ud. Wow, det er faktisk et meget fedt sted her. Så se, om jeg kan se noget jern på forhånd. Men altså, så skal jeg lige skaffe lidt sten, så det er fint nok. Kul. Brug til fakler. Altså varme ting selvfølgelig. Plap. Tid. Okay, jeg tror vi er kul nu. Vi skal have en ovn. Så vi skal have nok til at lave 2 pickaxes og en ovn. Så her er der 1 pickaxe, og her er der 2 pickaxes. Jo. Nej, vent. 8 plus. Jo, der er nok til 2. Okay, der er ikke nogen free sites. Hvad nu?
Ej, hvor nederen. Ej, hvor nederen, jeg ikke kunne lave. Det går dårligt lige nu. Okay. Jeg prøver lige at se, om jeg kan lave parkour. Over på den der, og så den der. Så kan vi se meget mere. Okay, sådan der. Ja. Virketræk og lidt ting her. Okay, det bliver nat nu, så jeg tænker mig, at vi bygger sådan en lille... Ej, hvor du hvad vi gør? Vi går op på et træ her. Det er sådan meget mindre skræmmende, end at være på et træ. Okay, det er lidt scary det her. Sådan. Godt. Mod et lille hus heroppe. Her i natten, fordi det er sådan lidt mere uskræmmende. Okay, kul. Get faggles. Check this. Again and set the faggles on it. Sådan. Det er fint også. Der er ikke spændende nogen som vi nu, fordi at... Okay, vi skal have fundet noget. Herinde. Hvor skal vi... Så laver vi lige pickaxe her. Okay. You're not getting an upgrade. Staring at achievement, so jeg tror vi stopper, når vi har spillet en time. Når der er mine episoder, skal ikke være så lange. Okay, ja. Okay, sådan. Jeg har just ølet. Hvornår er det morgen? Jeg kan ikke se nogen zombier. Guys. Okay, jeg tænker lidt. Prøv lige den her. Nej. Jeg kan ikke engang huske, hvordan det er. Jeg tror, det er sådan her. Så forkert, så er det sådan her. Hvis det er forkert, så ved jeg. Ja, sådan der. Okay, guys. Det var... Okay. Jeg tror, vi skal skrive noget med. Og ja, et æg og en kylling. Mere kylling. Og mere kylling. Og sidste kylling. Okay. Sådan. Jeg skal bare lave parkour. Det er zombies ikke. Og det gør jeg heller ikke, fordi jeg kan nok medleve. Ved du hvad?
Jeg spiller bare sådan en rustik her, bare for lige at kunne hoppe op her. Det er jo det, jeg skal have gjort. Jeg skal bare varme mystiks her. Bare med 2 af dem her. Okay, så jeg skal få noget træ her i nat. Awesome guys. Okay, skaffe. Og så skaffe. Okay, nu har jeg snart nok. Grotte. Tjekke liv. Jeg er fucking lidt liv. Nu zombie der enten. Iron. Whatever it is. Okay, godt. Nu får jeg en pickaxe, det er fint nok. Og der er jeg også lidt. Jo. Et jern tilbage. Okay. Hvad laver jeg egentlig? Okay, hvad sker der for min mus lige nu? Jeg er ret meget. Okay, jeg tror vi slutter her. Vi slutter, hej.